Det her det er et lille uddrag fra min zoologiske samling. Og en zoologisk samling, det er simpelthen en samling af genstande fra dyr, eller døde dyr, som man har samlet ind i naturen. Og jeg har gennem hele mit liv samlet på genstande fra dyr, og også døde dyr, og har ufattelig mange minder med de her dyr her. Så hvorfor skal man lave en zoologisk samling? Jo, så er det her med minderne, men øh, det kan også være en fordel, at forskere i fremtiden kan gå tilbage i folks samlinger og se, øh, hvordan bestandene af dyr har haft det, eller har lavet genprøver af f.eks. snoge derovre, eller, eller kigge på, hvordan kranierne har udviklet sig igennem tiden. Så er det en rigtig god idé at lave en zoologisk samling, også ude i skolerne. Og det kan være lige fra, fra, fra krybdyr til kranier og fuglefjer til insekter og insekter, man har med på ferie til ulekylp, som I kan se her. Så jeg kan varmt anbefale, at man laver sig en antologisk samling, også derude i skolerne. Held og lykke!